Så sender vi igen den 11. time direkte. Jeg har simpelthen brug for at viske tavlen ren. Og lige nu, der åbner vi for tilfældighedernes spil. Jeg er nemlig interesseret i at høre, hvem er det egentlig, der er derude. Og derfor så skal vi quizze. Vi skal lave quiz her på DR2. Og man kan ringe på telefonnummer 70 11 23 00. Og der er præmier på højkant. Der er simpelthen quiz for første gang i mange, mange år på DR2. Og det er på telefonnummer 70 11 23 00. God aften og velkommen til den 11. time, hvor vi igen i aften kan præsentere et helt fantastisk kunstprojekt, denne gang med en svensk kunstner. Så skal vi også have besøg af den svenske stjerneskuespiller Melinda Kinnaman. Men allerførst så vil jeg godt tale lidt om dansk film. Altså dansk film, det går jo fuldstændig forrygende. Altså jeg har aldrig set noget lignende. Hold da helt ferie for en succes. Altså, jeg ved jo, hvordan det er at sidde inde i fjernsynet, og det er jo lidt sådan... Men dansk film har jo en succes, som man ikke har set i mange, mange år. I den her uge rammer Oscar-feberen Danmark. Det er Susanne Biers Efter Brylluppet, som er nomineret til en Oscar. Det kan jo gå hen og blive det helt store. Og så er det, undrer mig, at på vej herover til DR-byen i aften, så var jeg lige forbi en døgnkiosk, og der sælger de danske film på DVD. Og de plejer altid at skrive sådan noget med 6 stjerner, og filmen er fantastisk, og køb den her. Men så er de begyndt på noget helt nyt i den danske filmbranche. Og vi kan lige prøve at se her, det er Far til 4. Og så prøv at lægge mærke til skiltet hernede på DVD-kassetten. Der står uden indhold. Den helt elefantastiske danske filmsucces Far til 4 uden indhold. Og så er der den her, det er en film, der hedder Råzone, som også har fået mange stjerner, men igen, hvis vi kigger ned på kassetten, Råzone, igen, meget ligefrem markedsføring, uden indhold. Og så skulle man tro, det måske kun var de her sådan lidt bredere, folkelige ungdomsfilm og familiefilm, men sådan en her, som Christoffer Boes Allegro, uden indhold, lige her. Den har altså fået 5 stjerner. Og så til sidst, den Oscar-nominerede Efter Brylluppet, som kan gå hen og vinde en Oscar nu her natten til mandag, uden indhold. Og det er så også præmierne i vores quiz, som vi skal i gang med nu. Der kan man vælge en af de her danske film, og så venter vi bare på at få en heldig seer igennem. Og det kommer der her. God aften. God aften. Velkommen til den 11. time. Tak skal du have. Hvad hedder du? Jeg hedder Johnny Stampe. Johnny Stampe? Ja. Og hvor ringer du fra? Jeg ringer fra Valby. Valby. Godt. Ja. Og hvad har du lavet i dag? Hvad jeg har lavet i dag? Jeg har været på arbejde. Okay. Hvad laver du? Jeg sælger babyudstyr. Okay. I en forretning, der hedder Hjælsø. Ja. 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 Ja, det er meget spændende arbejde. Ja. Ja. Men ved du hvad, vi skal jo også til det vigtige, og det er jo, at du skal deltage i en quiz, og jeg skal lige have spørgsmålene til quizzen. Er der mange, der har ringet ind? Der er rigtig mange, der har ringet ind. Er det rigtigt? Det var virkelig populært. Jeg er helt vild med, når der er telefonstøj. Der var også mange, der gerne ville snakke med dig. Du er meget heldig, Johnny, du kom igennem. Ja, tak skal du have. Men nu bliver det alvor. Ja. Fordi du skal deltage i en quiz, der hedder Sov du under deadline? Ja. Har du set Deadline? Ja, jeg så Deadline. Godt, her kommer spørgsmål nummer 1. Deadlines vært, Nynne Bjerre Christensen, var i aftens udsendelse iført en sort spacerdragt. Hvilken farve var syningerne på den? De var... Ja, sølv. Nej. Nej. Hvid.
De var hvide. Hvide syninger. Godt. Spørgsmål nummer to. Du skal kun svare rigtigt på et, så har du vundet en dansk film uden indhold. Tak skal du have. Nynnes første gæst var den tyske journalist Mark Christoph Wagner. Bare Wagner fuldskæg eller bare mustache? Han havde fuldskæg. Det er rigtigt! Ja. Hurra! Du har simpelthen vundet en DVD. Simpelthen. Hvad for en af dem vil du have? Brylluppet der, efter brylluppet. Efter brylluppet? Ja. Godt. Du har ikke set den? Nej, det har jeg faktisk okay. Jamen, den bliver sendt til Valby. Jamen, det er jeg snart glad for. Godt. Tak, fordi du var med. Jamen, velkommen da. Det er godt. Hej. Ja, nu skal vi til noget meget interessant, fordi Københavns Hovedbanegård, den gennemgår i øjeblikket en større renovering. Og under arbejdet med at lave hovedbanen om, der fandt man pludselig noget meget interessant, der dukkede noget helt uventet op. En underjordisk, hemmelig etværelses lejlighed. Og den eneste indgang ind til lejligheden, den var lige der, hvor spor 12 er. Og det er der, hvor S-togene kører, så det er et meget farligt sted at opholde sig. Men vi kan lige prøve at se et indslag, hvor lejligheden var. Jeg hedder Per Bur, og jeg er chefinspektør her på Københavns Hovedbanegård. Og her har jeg virket i 42 år. Først befinder vi os lige over spor 12 derhenne. Jeg vil sige, at det er lidt svært at finde, og man skal nok bruge lidt tid på at finde sådan et pragtfuldt sted som det her. Det er jo ikke den værste adresse at have i Reventlowsgade. Hvis man ser her, så har der jo været en væg herhen igennem. Heroppe har indgangspartiet, hvor bænken stod nedenunder. Billederne hang her. Mikrobølgeovn, radio og kogeplader. Fint lille bord. Og så alle deres løse billeder var der. I den modsatte ende her, der var så lavet, så de kunne hænge i deres hængekøjer. De hængekøjer, der var lavet af postsække, gamle postsække. Vi kan se her, hvor deres hængekøjer har været hængt op. Og det er altså ikke bare lige med en lille boremaskine, man har gjort det. Så de har haft værktøjet. Dem var de jo nok hente et eller andet sted på ved et eller andet byggeri hernede under. Men det er spændt rigtig op, så de ikke er faldet ud af køjen. Og så kan det godt være en stille stund, de har ligget og krasset i væggene her, hvor vi har det lille DSB op. Og Adams og Taito. Men det er, hvad lejligheden har indeholdt. Jeg har selvfølgelig ikke betalt strøm og husleje. Men lad det nu være. Hej. Velkommen. Ja, tak. Pia Bur, det var dig, vi så i indslaget her. Du er chefinspektør ved DSB. Ja. Ja. Og så står du så for det her store arbejde inden for ved Hovedbanegården i København. Ja, jeg står for koordinering af meget arbejde. Ja. Så du ved, hvad der foregår på banegården? Det gør jeg. Men der var en ting, du ikke havde opdaget? Der var lige et lille rum der, som jeg godt kendte til, men som jeg i tidens morgen har fået lukket af, og ikke har bekymret mig mere for det. Hvad tænker du, da du hører, at der er en komplet lejlighed? Altså med mikrobølgeovn, radio, alt, hvad man skal have for at kunne bo et sted? Ja, lige i øjeblikket. Nu var jeg lige kommet hjem fra Tyskland. Det var en onsdag morgen, og var træt, og jeg vidste, der lå meget arbejde foran mig. Hvor så nogen ringer og sagde, har du sagt den leje op over i Reventlowsgade? Så sagde jeg, for først så har vi en udlejningschef. Det er ham, der sørger for, at lejeren kommer ud og det hele. Så det var ikke lige mit problem. Nej. Så sagde jeg, vi prøver lige en gang til. Jeg kan godt høre, der var nogen, der grinte i baggrunden. Så siger jeg, er du klar over, hvad vi snakker om? Der er altså en, der har boet over under trappen til Reventlowsgade. Ja. Jeg sagde, nej, den tror jeg sgu ikke på. Lige der, hvor S-toget kører? Altså, det er i spor 12, ja. Ja. Hvem, da du kom over og så det, hvem troede du, de kunne være, dem, der havde boet der? Ja, da jeg kiggede derinde, så kunne jeg ikke se så meget. Men så fik jeg så set nogle billeder, som entreprenøren havde taget, og så sagde, det der, det er en happening. Det er ikke en skæv eksistens, der har fundet det her rum. Så du tænkte ikke, det var en vagabund eller en hjemløs? Nej, jamen det så jeg fuldstændig bort fra.
Det var både beskaffenheden derinde, billederne, rengøring, det hele. Okay, så du tænkte, det er en happening? Det er en happening. Okay. Hvad, kunne du lide det, du så? Jamen, jeg synes, det var... Jamen, jeg grinte også lidt af det, da jeg så havde fået lidt på afstand, ikke? Fordi ja. Jeg synes virkelig, at det kan lade sig gøre. Ja. Selvfølgelig kan det det. Ja. Men altså... Jeg kender så en, som kender en, som kender en, der kender en, som ved, hvem de to beboere har været. Og du er inde på noget af det rigtige, fordi der er tale om to kunstnere i slutningen af 20'erne. Det minder helt om det her, kender du typen? De er i slutningen af 20'erne, og den ene er svensk statsborger, den anden er dansk. Og det er jo så Adams, der er svenskeren, og Itzo, der er danskeren. Og i går aftes, der hængte de på hovedbanen sådan en lille forklaring op på, hvad det var for et projekt, der foregik dernede. De skår her faktisk på en plan for renoveringen af hovedbanen. Ja. Der skår de så, her lå en hemmelighed. Og de siger også, at det var et fristed i en krympende by. Og til sidst skår de, der findes stadig andre gemte ting, der ligger og lurer rundt omkring i byens inderlommer. Pladser for planer og tilflugt. Leve nysgerrigheden. Adams og Itzo har de så underskrevet sig med. Ja. Jeg kan godt tænke mig at møde dem. Jamen, det tror jeg ikke, du kommer til. Altså, fordi de er simpelthen ikke interesseret. Altså, de er kunstnere, men i forhold til så mange andre den her tid, vi lever i, så er de slet ikke interesseret i at stille sig frem. Nej. Det har jeg som tv-vært jo enormt svært ved at forstå. Men jeg synes, det er meget sympatisk. Jamen, ja, det kan jeg godt forstå, men jeg vil også nødt at forklare dem lidt op, hvor farligt det har været, det har gjort, hvis de har gået den vej, jeg tror, det har gået. Men ved du hvad? Jeg kan så til gengæld, i stedet for at have dem her i studiet i aften, så kan jeg fortælle dig om et helt andet projekt, som Adams, den ene af dem, har haft gang i. Jeg vil godt prøve at give dig, det er en bog, han snart udgiver det her. Det er en gang bølgepap, er det ikke? Jo, det er sådan en pap, ja. Du skal finde ud af, hvordan man åbner den. Ja, du er inde på noget af det rigtige. Jeg var 5 minutter om det, da jeg fik den i dag. Yes, det er godt. Jamen det her, det er... Ja, man kan jo lige se. Sådan ser det ud, når man kommer ind. Her er der en forklaring på, hvad det er, vi skal til at opleve. Men hvis du så går om bagved, det er jo faktisk lidt ligesom den skjulte lejlighed. Ja. Det er jo et hemmeligt rum. Og så er der så indeni tre aviser. Og hvis vi tager den første avis, så er det et foto af et projekt, der minder lidt om den hemmelige lejlighed inde på hovedbanen. Og det er et foto af et andet krog. Jeg kan lige få plads til det her. Altså, det her, det er noget, der ligger ved noget, der hedder Slussen, som er, tror jeg, et trafikhovedpunkt i det centrale Stockholm. Og det er sådan et skur, der står midt i det hele, og der er ikke kommet nogen mennesker i mange, mange år. Og hvis man så går meget tæt på her, så kan man se, at der er en lille lås. Det er en lås, som er sådan meget sirligt snoresystem, så hvis du går hen og drejer mange gange på det her håndtag, så låser du altså op ind til det her lille skur. Hvad tænker du, når du ser det? Ja, fantasien har jo ingen grænser. Nej. Men skal du se, så kommer vi indenfor her. Og det her, det er Adams, der sidder her. Okay. Godt nok anonym. Ja. Men altså inde i det her skur, midt inde i Stockholm, er der en seng, der er et lille bord, der er et batteri, så man kan have lys derinde og sidde og skrive. Det minder jo i princippet mig om det rum, de har haft, også på hovedbanegården. Ja. Altså arealmæssigt. Lige så sirligt også. Ja. Ja. Pænt. Du kan se, indenfor, der er det sådan, at der er nogle kikhuller, fordi det har de også fortalt, den jeg kender, som kender en, at inden der ved hovedbanen sad de meget og lyttede til menneskers samtaler, som var lige udenfor der, hvor de sad. Og der kan man altså kigge ud igennem nogle huller. Der er sådan nogle korkpropper i. Og kigge ud på jagttage mennesker. Og så kan du se her. Nu bliver det interessant, fordi der er så en lem i gulvet. Og der er så blevet konstrueret en trappestige, som er 5 meter lang, som går ned til et større tunnelsystem i Stockholms undergrund. Hvorfor ikke? Hvad tænker du om det?
Jamen altså, jeg tror, de har været meget fantasifulde over at finde de der steder. Så jeg er ikke forbavset over, altså set tilbage til Hovedbanegårdens rum, at de har et eller andet virke, som er unikt for vi andre. Det her tunnelsystem, det er et system, der forgrener sig ud under hele det sydlige Stockholm. Ja. Og der er både kloakker og ventilationsgange osv. Og hvis man kan se her, det her er et andet projekt. Alle de her ting kan være i Adams rygsæk, og de er designet sådan, at de kan gå ned igennem kloakdæksler i store byer i hele Europa. Det er et samlesæt. Ja. Ja. Jamen, jeg har ikke ret meget at sige. Jeg er ikke forbavset. Og når du samler det, så bliver det til en kano, der altså er lavet af genbrugsting, han har fundet i byen. Det her, det er for eksempel noget plastik fra de her store reklamer, som er på stilaser. Du ved, der bruger man tit sådan noget plastik til at have store reklamer på byggestilaser. Og det er så samlet til en kano. Og du kan så se her også. Det er så selve kloaksystemet. Det er kloaksystemet under Stockholm, hvor det er igen Adams, han sejler her. Og lige nu i disse dage afprøver han samme fartøj i kloakkerne under Paris. Hvor jeg også mener, han har en lejlighed. De har også haft en lejlighed i Berlin ved Ostbahnhof. Ostbahnhof, ja. I Helsinki og forskellige andre europæiske storbyer, hvor de altså bor på samme måde, som de boede inde hos, på Hovedbanen, hos jer. Hvis de nu sad her, og det ikke var mig, der sad og viste det her frem, hvad vil du så sige til dem? Jamen, jeg vil godt vide lidt om de billeder, de har sat op på væggen. Altså, det eneste årstal, vi har, det er jo det 2003, som er krasset ind i væggen. Ja. Godt vide, hvorfor de har sat et hjerte over DSB og ikke en krone. De har boet der i 4 år. Ja, mere eller mindre. 4 år. Og så deres billede. Hvordan er de fremstået? Altså, vi har jo billedet fra en MZ'er, der røg i Korsørhavn. Der var Sorø-ulykken. Ved du, hvordan de er kommet til og fra lejligheden, uden at blive opdaget? Jeg håber, de er kommet ind for revnedskabet, men jeg frygter, at de er gået langs med spor 12. Det er meget. Men de har haft DSB-personale kostymer, kan man vist kalde det. Ja, der var 2 orange dragter. Ja. Ja. Så når de gik til og fra lejligheden, så hilste de bare på personalet og på togførerne. Ja. Og så. Nu skal du se her. Det her, det er også i Stockholm, hvor Adams har fundet 9 forskellige hængelåse, som altså aflåser offentlige steder. Ja. Her der er det en slugt ned til et ventilationssystem, som altså også forgrener sig under byen. Der har han så udskiftet alle hængelåsene og sat nye hængelåse i. Og så har han fået bogindbundet nogle bøger og lavet et hemmeligt rum inde i bøgerne med en nøgle til de her hængelåse. Og så i bogen er der så også et form for skattekort med en nøjagtig beskrivelse af, hvor den nøgle passer. Ja. Og så står bøgerne, altså der er op imod 500.000 bøger på biblioteket i Stadsbiblioteket i Stockholm. Og der står de her bøger nu. Hvis du kigger ind i bøgerne, så kan du se for eksempel her en gamle, nøgle til den gamle bydel, ja. Den gamle bydel. Ja. Og hele vejen igennem det, så kan du se, det handler om kampen om rummet og indtage byrummet og være nysgerrig for, hvad der gemmer sig af hemmelige steder i din by. Hvis vi bladrer her, så kan du se her, der er Sværvæggen. Det er der, tror jeg. Var det ikke der, Palme blev skudt? Ja, det er ikke. Men for mig at se, ser det ret ens ud. Ja. Nej, der er en lille variation i tænderne. Så de har så brugt forskellige låsesystemer. Det er ikke den samme. Det er noget, man kan bruge mange timer på, specielt hvis man tager til Stockholm. Jeg ærger mig over, at jeg ikke kan møde de mennesker, for det kunne jeg godt tænke mig.
rigtigt. Men det kunne være, hvis du tog til Stockholm, at du... Ja, men så skal jo de komme til samme sted, som de gør. Ja. Synes jeg ikke lige, måske jeg har lyst til. Men jeg gør det, altså fordi du kan virkelig bruge, man kan bruge helt resten af sit liv på ja. Det her, ikke? Og når vi er færdige her, så samler vi den her bog igen. Og så får du, det er det første eksemplar, som er i Danmark. Okay. Og det får tak. Du så som, som gave. Det kunne det være, jeg mødte dem engang. Ja, det når kunne de være. Nu har færdig med deres happening og blive lidt ældre. Men jeg har så mange spørgsmål til dem. For i og med, at de nu har samlet ting, så synes jeg også, at de billedserier, der var, ikke, med ja. De der ulykker, hvordan er de med deres alder, er de involveret i de billeder? Er det nogen, de selv har taget? Jeg ved, de to... Men kunne vi ikke gøre det, at vi på vores hjemmeside, på vores programhjemmeside, der kunne du eventuelt lægge spørgsmål ud, så kunne det være, at de kunne svare på dem? Det kunne det være. Så kunne du skrive dem? Super. Altså, jeg har ikke nogen jagt på dem eller noget. Nej. Jeg synes bare, jeg står med så mange spørgsmålstegn omkring min gamle banegård. Så dem vil jeg godt have svar på. Dem kan du stille på vores hjemmeside. dr.dk/11. Ja. Tak fordi du kom. Det var godt. Velkommen. Kom ind for. Sæt dig ned. Melinda Kinnemann. Ja. Det er sådan, man siger det? Ja. Okay. Jeg har jo set dig i en film, der var Oscar-nomineret i øvrigt. Mit liv som hund. Ja. Der var jeg ikke så gammel, da jeg så den. Nej, det var 20 år siden. Ja, så du var heller ikke så gammel? Nej, jeg var 14. 13. Mm. Men så i dag, der fortalte jeg, at jeg har en svensk ven. Og så sagde jeg så til ham, at du skulle være gæst i mit program, og så gik han helt amok. Og sagde, nej, det er fantastisk, og han ville have ud og sådan noget, og sagde, du kan ikke komme herud. Altså, du må blive, og så må du se det på fjernsynet. Mm. På lørdag er der premiere på Avenue T. Ja. Det er teatrets sidste forestilling. Ja. Du kan også forklare, hvad det er, fordi så kan jeg også lige høre, om jeg kan forstå. Ja. Dit svensk. Det är 4 olika filmregissörer ja. Som har fått i uppgift att skriva för teater och regissera. Så det är 4 olika stycken och temat är kärlek. Okay. Och så har de en ensemble på 7 skådespelare och så är det 4 stycken på en kväll. Ja. Så det är det. Men på söndag ska jag till Stockholm. Ska du till Stockholm på söndag? Ja, efter premiären. Kender du den svenske kunstner Adams? Nej. Men jag har ju hört nu när du har berättat om det här. Det är... Du har aldrig hört om honom? Nej. Men han är ju inte, han vill ju inte vara känd, eller? Nej. Nej. Vad syns du om det? Jag tycker det är fantastiskt spännande. Kender du någon av de här steder? Alltså är det ja. Riktigt att det var ja. Där Palme blev mördad? Ja, precis. Sveavägen. Och det här... Klara Sjö, ja. Det var der, hvor de ledte efter pistolen på et tidspunkt. Aha, okay. Tror jeg. Mm. Ja, Skeppsholmen, der jeg spiller teater. Det er der, Dramaten ligger? Nej, ja. Dramaten ligger Östermalm. Skeppsholmen, der har jeg spelat i en dansforestilling. Okay. Mm. Og det her? Stadion. Det er en stor stadionidrottsanlægning. Så der er sikkert også et hemmeligt sted? Och sen var det Slussen också, sa du. Ja. Där Slussen är ju, jag bor precis vid Slussen. Jag cyklar förbi Slussen varje dag när jag ska till jobbet. Har du lagt märke till det lilla skur? Nej. Det var det vi visste först. Ja. Ett litet trähus. Ja. Nej. Men vet du att hvis du drejer på låsen så går dörren upp? Ja, nej, det vet jag inte. Jag vet inte ens var det är någonstans. Boken, den utkommer i 550 exemplar. Mm. Kunstneren har været en time om at lave hvert eksemplar. Mm. Hvornår har du sidst været på Stadsbiblioteket i Stockholm? Oh, det var nogle år siden, faktisk. Okay. Ja. Forstår du, hvad jeg siger? Ja, det var nogle år siden. Ja. Så du kan heller ikke huske, hvilken bog du lånte? Eller? Nej, jeg kan tænke mig. Nej, det ju, jag köper ju mest böcker nu. Jag kan tänka mig faktiskt att det var när jag skulle ha någon scen i en pjäs. Yeah. Så att det var någon.
Men nu ved du, at der står 9 bøger på biblioteket. Og du kan finde den. Og den her boken har ikke kommet ud i Stockholmen, eller? Ved stockholmerne altså, om det her? Den er ude, men man kan sige, det er første gang, der bliver fortalt om den. Ja. Det er en verdenspremiere, vi har her. Wow. Nu. Scoop. Ja. Jeg kommer ikke så tit i Stockholm. Vil du kunne være, hvad skal man sige, vores programs kunstkorrespondent? Ja. Sådan, at du får et eksemplar af den her bog. Ja. Jeg kan også sige til dig, at hvis... Nu er det jo stadigvæk en boks. Mm. Og det er også sådan, hvis man virkelig undersøger den her boks, så er der flere skjulte rum i den, som giver nye forklaringer. Okay. Wow. Mm. Vil vi kunne gøre det, at du får et eksemplar? Ja. Og så laver du et indslag, hvor du prøver at undersøge nogle af de her ting? Absolut. Jättegärna. Ja? Ja. Jamen, så er du ansat. Ja, men du ved, jeg spiller jo her i København til slutet af april, så at jeg er bare ibland på helgerne i Stockholm. Jo, men jeg tror også, at de her rum, det tror jeg, man kan gøre. Jeg tror, man kan låne bøgerne en dag. Ja. Og så skal man aflevere nøglen tilbage, så der er andre, der kan gå ind og låne dem. Det er sådan i programmet her, at når vi er ved at være færdige, så plejer gæsten at sige godnat til seerne. Mm. Vil du kunne, altså du må selv bestemme, hvad du vil gøre. Jeg vil sjunge en sang. En sang? Om et svenskt troll. En troll? Ja. Okay. Jamen det kan du gøre til seerne her. Der, okay. När trollmor har lagt sina 11 små troll och bundit fast dem i svansen. Då sjunger hon sakta till 11 små troll, de vackraste ord hon känner. Oj aj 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 puff. Oj aj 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 puff. Oj aj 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 puff. Puff. Oj aj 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 puff. Godnatt. Sov gott. Ja. Wow, men jeg får en sådan her. Ja, ja, du får bogen. Tak. Tak. Ja. Spændende. Ja. Så får du den bog, og så finder vi ud af, hvordan...